Vi får ofte spørgsmålet, hvad er forskellen på vores budgetlinje Freestyle og helt op til vores toplinje Prestige Pro? Og øhm, det vil jeg prøve at fortælle jer lidt om nu, hvad forskellen er. Generelt kan man sige, at hvis vi tager de grill, jeg har legnet op her, så har jeg taget en i hver øh, klasse, hver serie, og så kravler vi ellers opad. Men hvis vi tager nogle af tingene, så her, hvis vi tager vores budgetlinje, hvor at øh, du får en fantastisk grill med tårnhøj høj kvalitet til det rigtige prispunkt, så er øh, de brænderør, vi for eksempel har her i, der er 10 års garanti på, og det er de samme brænderør, som går igen hele vejen op. På vores searplates, som ligger øh, under resten hernede, der har vi altid 5 års garanti på gennemtæring, og øh, den du ser her, den er så emaljeret, og når vi bevæger os op ad i de næste grill, jamen, så bliver de rustfri stål, og øh, så bygger vi sådan ligesom stille og roligt på. I kan se her på vores budgetlinje, freestyle og grillen også. Øhm, nu er det freestyle, jeg står med her. Jamen her har vi øh, tre brændere på. Vi har støbejern på. Vi kan slå det ene sidebord ned. På den her model, jeg har valgt at tage med her, der er der en sisselzone på. Vi har støbejern på sisselzonen også. Går vi op til den næste model, hvor vi går op i Rogue, så har jeg taget en special edition med af vores Rogue. Her kan I se, at vi får lyse knapperne. Og øh, det her lyse knapperne, der er mange, der tænker, det er lidt lier. Men øh, hvis den her den står ude og det er sådan ved at være halvmørkt, og man har gæster, øh, så tror jeg nok, at der er nogen, der kigger ud og tænker, ah, hvad er det, der står derude? Og det er min uh, Napoleon grill. Når vi kigger ind i den, så får vi rustfri stål på resten. Vores sear bliver også lavet i rustfri stål. Vi kigger lige herned, Morten. Her. Og øh, på den model, jeg har med her, der har vi også fået en bagbrænder på. Og bagbrænderne er jo helt fantastisk, hvis man gerne vil have sprød svær på sin flæskesteg eller sprød skin på kyllingen. Så kan man se her, at øh, på sizzlezonen, her har vi på den her model stadigvæk støbjern, men vi går op i en større model, så jeg kan lave to ribber her på for eksempel, eller to lidt større bøffer. Så kommer vi op i vores Prestige, og den jeg har taget med her, det er vores Prestige 500 i Phantom-linjen, og øh, den er ud der kendetegner sig ved, den har det her matsorte look. Der har vi for eksempel en hel serie i den matsorte. Hvis vi kigger ind i den her, så kan man se, at her har vi også bagbrænder på. Vi har riste, som er lavet i støbt 304 stål. Det vil sige, at vi får det vedligeholdelsesfrie fra det rustfrie stål. Og samtidig så er de meget massive, så vi får den her grilleffekt, som man kan få på støbejern. Kigger vi på sisselzonen her, så kan man se, at igen er vi oppe i den store. Vi har en kraftig rest her på, igen i det her støbt 304 stål Kigger vi på lyset i knapperne, så er vi oppe i det, der hedder Safety Glow. Det vil sige, at uanset om jeg har. Nu slukker jeg for lyset, så lige så snart jeg aktiverer en brænder, så vil den altid lys rød. Og det gør altså, at hvis jeg står ind og skærer kød, jeg kan ikke huske, om jeg har slukket grillen, så kan man lige kigge ud og se, at der er stadigvæk rødt lys, så ved jeg, at den er tændt. Og så har jeg selvfølgelig blå for, at de er slukke. Blå for kold og rød for varm. Det er lige til at finde ud af. Går vi så op i vores Prestige-modeller heroppe, her har vi en Prestige Pro 500 med. Og hvis vi starter, hvor vi sluttede, herover ved vores øh, øh, Phantom, så kan man se her, for det første, så kan vi lige se logoet nede i gulvet, Morten. Kan du se det? Det ser virkelig lækkert ud. Så kan I se her, nu har jeg sat øh, lyset på et mode, så den kører i, i ring. Og der kan man vælge forskellige farver, og hvis man vælger en farve man gerne vil have, nu tror jeg at den bliver grøn, den tager vi, dobbeltklikker vi lige, så bliver den på den farve man vælger, og igen har vi safety glove på, så jeg kan se indfra, om der er lys i knapperne. En lille smart detalje der er på den her, det er at når jeg først har tændt for lyset, så behøver jeg faktisk ikke slukke for det igen. 30 minutter efter at man har været ude ved grillen, så slukker lyset automatisk, og hvis jeg nærmer mig grillen igen, så sidder der en lille føler her, og når den registrerer der er bevægelse, så tænder den for øh, lyse på grillen. Det er cool. Kigger vi ind i grillen her, så kan vi se, at nu har jeg tændt for lyse ind i grillen. Det kan jeg tænde og slukke, som jeg vil. Og hvis jeg tænder for lyse inde i grillen, så tænder jeg også for lyse nede i skabet. Og øh, på skabslågerne her, der er der selvfølgelig soft close på. Alt på den her grille i rustfri stål, det er lavet i det, der hedder 304-stål. Helt fantastisk kvalitet. Og se lige en lille smart detalje herover med vores øh, Øh, hvad hedder det, marinade box, i og marinade box. Og den her, den er egentlig lavet til, at man kan putte i, og så lige have nogle kolde øl til at stå her sammen, med, når man lige skal grille sammen med kammeraterne. Går vi over og kigger på vores sizzle så har vi også en 9,5 mm øh, rustfri rest på. Og øh, det gør altså, at den her grill, den er lavet i super lækker kvaliteter. Jeg håber, det her det belyser lidt om, hvad forskellen er, helt nede fra vores budgetlinje og op til vores topmodeller i vores Prestige Pro. Kunne du tænke dig at vide noget mere omkring vores grill, så gå ind på vores website, backyardliving.dk, tryk på linket lige her under eller over, og så derinde kan du faktisk gå ind, og så kan du vende grillen af, og så kan du sammenligne dem. Og derinde vil du også kan finde en forhandler lige i nærheden af dig. Rigtig god fornøjelse ude ved grillen.